Så en kartoffel deler vi cirka i 4. Alt efter igen, hvor store wraps man har brugt. Så får de sådan der rimelig en til at se pænest ud, når vi anretter på tallerkenen. Lukningen her er lidt porøs i dem. Så når man kigger på lukningen, så sørg for, at de står op mod hinanden, når man sætter dem op i det iltfaste fad. Vi prøver lige at sætte dem samlet der. Og det samme med næste rulle her. Og der laver man jo selvfølgelig alt efter mange, hvorfor nogle folk man har på besøg. Er det de store folk, der er vant til at spise, eller de små, der bare lige nipper lidt. Og hende også igen, at det udgør det en enkelt ret, eller udgør det flere retter. Vi skal lige fylde den væk her, og vi skal lige den op. Kartoflen her skal have cirka samtidig som, hvis man er lidt nem på fingrene, så kan man give dem samtidig som medisteren, og så er de også færdige efter de her 20 minutter. Igen, det gør ikke noget, de får lidt farve, de bliver sprøde i kanten, og det gør kun den her wrap god og sådan lidt, hvad skal man sige, crispy. En i ovnen med dem også, og så var det ikke længe før vi kan servere. Skal jeg lige inden af, den er aldrig særlig dekorativ og anrette. Og så skal jeg nogle pæne skiver af medisterpølsen. Alt for meget med servere, det kan man jo servere flere omgange, men en tallerken synes jeg altid skal i sin enkelhed være let og enkel anrettet. Jeg tager også 2 stykker medisterpølser og placerer på tallerkenen. På en lidt anderledes måde måske normalt medisterpølsen plejer jo at ligge ned. Så har vores små kartofler, som er bagt færdigt i ovnen også, har fået lidt sprødt look og knæsen her i kanten. Så er der sådan et par stykker på også. Endelig en lille sauce, lavet af tomat, et løg, et grønt peber og kogt ind, som I kan se på opskriften, til at lige køre omkring. Giv lidt farvespil på tallerkenen. Og så lige pynte af med en grøn kvist. Velbekomme.